Hej så alle sammen, og Hej folkens, yes, mit navn er Nepcon eller Nora. og vores kanal hedder Mr. Nep and Jack. Ja, vi er to drenge, der sidder og spiller forskellige spil og så videre. Altså, jeg er nu den, som kommer til at optage flest forskellige spil, for jeg har, ja, det kommer an på, hvor jeg kommer hen og så videre. Yes. Men Jakob, Men det her det er vores første video, så ja, ja, velkommen til den. yes. Altså, den her kanal, den kommer basic til at være for eksempel Minecraft. Altså, det kommer det nok mest til at være, fordi det er nok det mest, Men vi skal også prøve at optage nogle andre videoer. ja, som Happy Wheels eller sådan noget. Happy Wheels, alle mulige spil. Ja, jeg har også Just Cause 2 og Amnesia og så videre, så det kan jeg også få optaget lidt. Hvad med dig, Jacob? Ja, men jeg kan jo... Ja, vi finder noget shit. Ja, Så optager vi lortet. yes. Altså, som I kan se, så har vi lige startet kanalen. Der er ikke noget som helst her, det skal lige få ændret senere og så videre. Men ja, jeg håber, Det at... ville være enormt dejligt, hvis I lige subscribede. ja, men i hvert fald, ja, det er det jo altid jo. Men i hvert fald, yes. Det var egentlig bare det. Håber, I vil se vores videoer og så videre. Så, yes, vi ses. Vi ses.